Goddag, mine små matematikinteresserede elever. I dag så vil jeg vise normalfordelingen ved variabelskift. Ligesom repræsentation, så har vi her normalfordelingen. Den har fordelingsfunktionen som det her, og standard normalfordelingen har fordelingsfunktionen som det her. Vi kan bevise ved variabelskifte her med x og z. Og vi laver direkte regning ved hjælp af substitution i integrationen. Phi her, phi x, det bliver så plads med z her, så det bliver det her. Så altså vi sætter standard normalfordeling ind, hvor det x integralet bliver også plads med z. T, det er lige med u minus middelværdien over spredningen. Så substituerer vi det, sådan at u det bliver lige med spredningen gange t plus middelværdien. Ved at differentiere det t her, så er det du over det t, og det er lige med spredningen. Og ved substitution, der er det t, det er lige med 1 over spredningen gange du. Her har vi så normalfordelingen, fordelingsfunktionen. Og det t her, det blev så til 1 over spredningen, som vi ser her, vi er gang på hernede, gange det u, som er herinde. Så er det så, at med hensyn til, integrationsgrænsen, der sker der det, at nedre grænse, den bliver ved med at være minus uendelig, fordi u også går mod uendelig, når t gør. Ja. Og det giver så lige med, det giver så lige med normalfordelingen. Så beviser det er bevist, og matematik er som altid awesome.